Hvis man lige er hoppet på her hos os i, i god morgen, så vil jeg lige fortælle, at vi altså er i gang med at sende et ægte par for vandløs ind i vores egen lille rumkapsel, for at ligesom at illustrere, hvordan de måske kunne være at være sammen i, i 500 dage. Og det er jo netop det, Lars var Godmorgen og velkommen. Tak. Vores parforholdsrådgiver. Det skal vi snakke om nu. Mm -hmm. Det kan kun blive sådan noget med gissninger, Fordi vi ved jo ikke, det hvordan... Det er jeg har utrolig mange par i min praksis, som jo rejser til Mars og Venus og alle, som <laughs> har de her problemer. Ja. Nej, Men vi skal jo tale om de her udfordringer, Lasse. Ja. Altså, for jeg tænker, at der er udfordring nok i at være sammen med et menneske på, stor, på et stort areal ja. i fem dage. dag. Ja, meget vores. Altså, Udover, som vi sidder og snakker om her med velkroseks, som jo i sig selv byder på nogle problemstillinger. Ja, og strips, vores astrofysikere var inde på præcis. det lige for lidt siden. Jamen, så giver det også nogle andre udfordringer. Og det, der er ingen, altså, alle, det første, de fleste tænker, når de ser det her, det er jo, okay, det skulle jeg nok kunne drive min partner til vanvid med og omvendt. Så hvad foreslår du, man gør, hvis man skal være på sådan en lille areal? Altså skal man kende vedkommende rigtig godt, eller skal det nærmest være et nyt bekendtskab? Fordi så er der noget at snakke om, og det er spændende. Jamen det interessante er, at der er jo, der er jo lavet undersøgelser og, og titus, som står for det her, og også rumfartsprogrammer. I øvrigt har undersøgt blandt andet folk i Alaska, der overlever og overvindrer de her lange kolde vinter sammen i isolation. De klarer sig faktisk rigtig godt generelt, og det er typisk midandrende ægtepar, fordi de har fået slippet kanterne af. Så de er rigtig gode til at klare de her lange perioder med hinanden. Øh, hvorimod yngre ægtepar måske har mindre overskud og har en større tendens til at blive irriteret over små ting hele tiden. er med at smide din sok der. Ej, der. Lige der. Ja, det, ja, det, jeg tror, ja. det bliver ret interessant at se, hvor de smider deres sokker hen. Ja. Ja, det, der, det, der kommer til at blive problemet for dem, det er jo uden tvivl småvaner. Altså Det er jo det, der driver os til vanvid ved vores partner. Det er jo små ting. Det er jo sådan noget med. Må jeg, det er det, du kalder huller i osten meget med huller i osten. At, at vi sidder kan forklare det? Og, jamen, det er jo, at vi typisk er gode til at være sammen måske med en partner, vi holder rigtig meget af og har nogle fantastiske egenskaber. Og så er der lige det der med, at hun altid lige blinker på den måde, eller hun altid tykker med munden åben, eller hvorfor skal hun altid sige det ord, eller andre små ting, som driver os fuldstændig op i væggen. Og derfor mener du, at hvis man er et ældre ægtepar, der skal ind i den her rumkapsel, så står man bedre, fordi ja, kanterne er slippet af, Præcis, de har været vant til hinanden et stykke tid. Ja, men Geo, han er sådan der, så det gider vi ikke rigtig øh, hoppe op på og længe og være sur over og alt muligt andet. Det, jeg, er træt, jeg, jeg er vant til, at han gør sådan og sådan hele tiden. Jeg tror, der er en meget større overskud omkring det her. Og hvad, hvad, der er væsentligere, det er, apropos det med hullerne i osten, så er det at fokusere på selve osten. Altså fokusere på, hvad fungerer rent faktisk for os. Og så tror jeg så, at i det her tilfælde, som er så unikt, så det aldrig er set før. Det er det eneste, eneste gang, hvis det kommer til at ske, at man sender to mennesker så langt ud i rummet. Og den oplevelse, de får sammen, de to, jeg tror, at den vil binde dem så voldsomt sammen, så lige meget hvad de kommer ud for, så vil de have større fokus på opgaven og på oplevelsen, end de vil have på deres små skænderier og isolationen og alt det, de kommer til at øh, opleve som udfordring undervejs. Tror du, de vil være mand og kone efter 500? 100 sikkert. 100 procent sikkert. Man skal huske på, at som Michael også tal talte om før, at der er nogle rutiner, de skal igennem. De er fagfolk også. De er sikkert meget ambitiøse også på det her. Og så tror jeg, at de vil have så stort et fokus på det overordnede mål, som er at få det til at fungere. Så jeg kan ikke forestille mig andet, end at når de kommer tilbage, de bliver altså de, bliver de mest kendte mennesker på jordkloden, uden tvivl. Du er jo uh, parforholdsrådgiver uh, og du møder jo rigtig mange mennesker der mm -hmm. er i parforhold. Mm -hmm. Jeg tænker bare, ville det være sundt for, og for sådan visse mennesker, visse forhold at ligesom prøve at lade som om at de måske var i en rumkapsel bare for en gang skyld, altså for at kunne komme ud af visse problemer, visse vante rutiner og det er en metode. Absolut. Jamen, det er det jo for nogen. Altså, der er jo nogle mennesker, som hver gang, at tingene bliver svære, og hver gang, man skal snakke om problemstillinger, man helst ikke vil tale om, så har vi det med at løbe ud af døren, eller sidde på lokum, eller gå væk fra partneren. Så, så apropos, altså, der er en meget direkte parallel til det her rum, den her rumoplevelse. Og det er jo det med, at når du bliver lukket inde i et rum sammen med et andet menneske, så lærer du jo vedkommende at kende på godt og ondt. Men så er der også det med at sidde er af hinanden, Lasse. Ja, det er korrekt. Og man kan sige, at der er ikke så mange mennesker rent fysisk, der herhjemme har en udfordring med, at de bor på så få kvadratmeter. Øhm, men men øh, i, i, i dagens Danmark, eller man kan sige i virkeligheden væk fra rumprogrammet, så har vi jo mulighed for at gå ud for døren. Mm. Altså vi, vi kan fysisk sidde lovene hinanden, men vi kan med gud også mentalt sidde lovene hinanden. hinanden. Hvad vi hele tiden skal snakke sammen, hele tiden skal lave noget sammen, ikke har andre fritidsbeskæftigelser osv. Er det nogle af de problemstillinger, du møder, meget når ofte, de kommer ind? Meget ofte. Det er, at øh, vi har ikke selv noget liv. Og jeg plejer jo altid at sige få, sige, få dig et liv ved siden af parforholdet. Ikke nødvendigvis, så du ikke inkluderer din partner, mm. men sørg for, at du har et godt liv også uden din partner. Så har du noget at byde på, der bliver masser af inspiration til parforholdet, og det bliver meget nemmere at klare de her udfordringer, der kommer undervejs. Men hvordan bryder man øh, rutiner, der ligesom er opbygget måske igennem nogle år? Får den ene partner ikke et chok, hvis den anden kommer og siger, nu tror jeg, jeg sgu, jeg gør det her og det her om søndagen? Ja. Hvor man måske havde kærestedag, eller hvad ved jeg? Men jamen det, ja, og det kan jo være, Altså for det første bryder man ikke øh, hvad hedder det, vaner, man laver nogle nye, altså man erstatter dem simpelthen med nogle nye. Og vaner, vi har jo talt om det før, det her med onsdags sex og så videre, og det er ikke en dårlig ting. Altså det bliver dårligt, når det bliver en kedelig rutine, men hvis ikke man har en god rutine i forvejen, hvis man ikke dyrker sex nok, hvis ikke man er nok for sin partner, hvis ikke man hygger sig nok, oplever noget nyt nok, så er det en rigtig, rigtig god idé at lave en ny rutine, og sige hver lørdag skiftes vi til at arrangere et eller andet, hver øh, torsdag gør vi sådan og sådan. Så der er ikke noget dårligt i rutiner men hvis vi skulle snakke om det her med at ikke at sidde lovene af hinanden, må man så godt gå ud og finde sig en ny ting selv? Ja. Hvor det før har været en fælles aktivitet. Ja, absolut. Det kan man da sagtens gøre. Det kunne jo være, at vi manden går ud og bowler, eller hvad han nu kan finde på, opdager, at det skulle sgu hammerende sjovt, det her. Enten, det vil jeg sådan set godt dyrke med vennerne, og har noget inspiration at vende tilbage til parforholdet med, eller han synes, øh, det skal konen, der være med til det her. Så absolut, altså gå ud og opleve noget. Og, og et overordnet godt råd, det er jo, at lidt ligesom rundprogrammet, jeg tror, at de her to mennesker kommer til at se sig selv i et meget, meget stort perspektiv, og se, altså det her de definerer dem som mennesker, når de ligger på deres dødsleje en dag. Og hvis du nogle gange er i tvivl om, om dit forhold er interessant nok, om du kunne gøre noget mere, så gå helt op i helikopteren og sig, okay, når jeg bliver 80, 90, år og ligger på med mit sidste åndedrag, kunne jeg så godt have tænkt mig at gøre nogle ting anderledes? Er det så de små irritationer? Er det så det, at han smasker? Er det så det, at vi ikke lige har det rigtige maleri hængende på væggen? Er det det, der er vigtigt i mit liv? Mm. Eller er det nogle andre ting? Og hvad kan jeg gøre, for at vi får en spændende liv sammen? Det var nogle gode råd, det der, Lasse. Det må jeg sige. Mm -hmm. Nogle gange så vil jeg ønske at du måske havde en en rumkapsel, så man så kunne man komme i en lille en lille session hos dig og så altså ja. lige at flyve rundt om jorden et øjeblik. Jeg ja, har, har sådan nogle 500 dages program. <laughs> ja, koster 3,2 milliarder. <laughs> Tusind tak fordi du kom på bilen, nu skal vi ud til vores egen lille uh, godmorgen rumkapsel, som vi har bygget herude bagved.